Jeg hedder Poul Nielsen og er 28 år. Jeg er lige blevet uddannet som lærer ved læreruddannelsen på Fyn. Efter ferien har jeg fået job på Otterup Realskole, en lille friskole på Nordfyn. Og det glæder jeg mig rigtig meget til, at jeg skal i gang med. Det er et job, hvor jeg kan arbejde med mennesker, hvor jeg kan arbejde med det, som er værdifuldt for mig, at se børn udvikle sig, både fagligt og socialt, til nogle hele mennesker. Det er at lave en skoledag, hvor børnene har lyst til at gå i skole, og har lyst til at lære, og synes, det er sjovt at lære, og rent faktisk lære noget. Det tænder mig. Det er det, jeg drømmer om, og det er derfor, jeg vil være lærer. Der er mange ting, der er spændende, ikke? Men det giver mig bare et helt andet indhold, kan man sige, at arbejde med børn. Fordi børn, de er så komplekse. Der er ikke to børn, der er ens. Det er nogle værdifulde små størrelser, som alle sammen har en uendelig værdi. Og der er alt for mange børn, der bliver tabt på gulvet. Der er for mange børn, som ikke kan se meningen med at skulle gå i skole og skulle lære. Og allerede der er det jo begyndt at gå galt, kan man sige. Og kunne være med til at gøre det anderledes, at vende den udvikling, at kunne give børnene en barndom, som de vil huske tilbage på med glæde. Ikke? Jeg ved ikke, om jeg kan sige hvorfor, men det tænder mig bare. Jeg håber, at jeg kan være med til at vise eleverne, hvordan deres drømme kan blive til virkelighed. Og hvordan fremtiden egentlig bare ligger åben for dem.